Hej. Så står jeg oppe i 2,5 km højde ved en af de største gletsjer- og kraftværkområder i hele Østrig. Og hvad har det så med dansk politik at gøre? Jo, det har det med dansk politik at gøre, at her er et godt eksempel på, hvordan et land har udnyttet de naturlige ressourcer i form af smeltevandsreserver, der bliver trukket ned igennem nogle turbiner. Og faktisk i det her store anlæg her ved Zell am See, der producerer man for nuværende 10% af Østrigs samlede strømproduktion. Og man har faktisk kapacitet til at komme op på 20%. Og det er altså teknologi, det er forskning, det er udvikling, hvor mennesker har tænkt tanker. Nu har vi jo ikke gletsjer i Danmark, og vi kan ikke lave den samme, men vi kan så udnytte de ressourcer, vi har i Danmark, og derfor er det jo interessant at kigge på et andet land, hvordan de har udnyttet deres potentiale. Og her er så mulighed i Danmark, når vi snakker potentialer på både hav, vand, vind og i særdeleshed sol. Det kræver selvfølgelig en anden ting, at vi vil investere i det, og det kræver en anden ting, også at vi vil sørge for, at vi har et uddannelsessystem, der sikrer, at vi hele tiden har veluddannede mennesker. For det er måske vores største ressource i Danmark, det er det, vi har mellem ørerne.